Godmorgen og velkommen til Citykirkens inspirationsord. Den her morgen kunne jeg tænke mig at sige noget om ordet først. Det er sådan et ord, som står masser af steder i Bibelen, og på en eller anden måde også har noget at gøre med vores tro. Når der kommer nogen til Jesus og spørger, hvad er det vigtigste i virkeligheden, så siger Jesus, at det første og det vigtigste bud, det er at elske Herren din Gud af hele din sjæl, dit hjerte, dit sind og din styrke. Så på en eller anden måde opsummerer Jesus det at være kristen med at sige, at det handler om kærlighed til Gud. Og Paulus forklarer det jo så senere hen også at sige, at det i virkeligheden måske i virkeligheden ikke er vores kærlighed til Gud, der er det første, det er jo allerførst hans kærlighed til os, der er udgangspunktet. Men det første er jo vigtigt. Det er faktisk vigtigt, hvad der er først i dit liv. Det er ikke ligegyldigt i rækkefølge. Når du bygger hus, er det ikke ligegyldigt, hvad fundamentet er. Om du siger, okay, jeg laver fundamentet midt i det hele. Eller når du bærer en kage, er det måske heller ikke fuldstændig ligegyldigt, hvilken ingrediens, der kommer i først. Eller det nytter nogle gange ikke noget, at du støvsuger, hvis du så først tør støve og tager alle krummerne ned på gulvet, efter du har støvsuget. Der er en rækkefølge i tingene også. Så når Jesus han siger, at der er noget, der er vigtigst og først, så er det nok vigtigt nok at lytte efter der. At elske Herren af hele dit hjerte, sjæl, sind og styrke. Det er det første, og det er det største. Men som sagt, hvis du skal kunne give den kærlighed tilbage til Gud, så har du brug for først at opleve den. Og det er der, jeg tror, at nogle af os nogle gange går galt, at vi tænker, at jeg skal præstere noget. Min kærlighed til Gud er en præstation. Men vores kærlighed til Gud er ikke en præstation. Det er en genspejling. Vi skal først og fremmest være modtagere af hans kærlighed, så kan vi give den tilbage til ham og til den verden, der er omkring os. Så min bøn for dig i dag må være, at du bliver udsat helt vildt for Guds kærlighed. Du får lov til at opleve, at han overstrømmer dig med den, han er, og det, han tænker om dig, og sådan, som han ser på dig. Fordi så vil du få instinktivt lyst til at give den tilbage til ham, men også at dele den med andre mennesker. Skal vi ikke bede om det? Far i himlen, tak for den her dag. Jeg takker dig for hver eneste, som sidder og lytter med. Og her beder jeg om, at de må opleve din kærlighed, som er over al forstand her. Beder om, at de må opleve, at de er elsket, opleve, at de har værdi, uanset deres præstation eller deres tilstand lige nu, at de er elsket og har værdi. Her overskyld dem med den kærlighed, og må den få lov til at blive spejlet tilbage i en kærlig relation til dig, men også i kærlige gerninger og holdninger overfor et hvert menneske, de møder også i dag.